satte sit navn ved at konkurrere med hvad her Dyremose, der er jo unægtelig en bedre også kan ramme sit navn. Han er både dyr og bundløs som en mose. Ingen, absolut ingen af de folkevalgte politikere, der i dag sidder i Folketinget, er fem potter pisvær for den danske befolkning. De er totalt værdiløse i deres egen lykkesmed. Det er rigtigt, som Mogens Glistrup han siger det. De rager til sig, som man tror, det er løgn. Selvom de to udgør yderfløjen i dansk politik, så er de enige om mangt og meget, og hovedemnet bliver hurtigt flygtninge og indvandrere. Glistrup er mest bange for muhammedanerne. Og Preben Møller Hansen er mest bange for, at vi skal blive invaderet af indvandrere fra EF-landene. Der er jo unægtelig nogle farer, hvis man går ud i Kastrup Lufthavn og ser dem komme dernede fra Muhammedanistan med deres store svinelæderkufferter og komme ind og sige, mig flygtning, mig har en 500.000, og som så straks får det på stedet, for ellers er man nemlig racist. Og når vi har en undervisningsminister, der hedder Bertel Haarder, der skærer ned på vores ungdomsmuligheder for at få sig en uddannelse, så har vi altså heller ikke råd til at give udlændinge. Derfor kan vi ikke modtage nogen udlændinge, da vi ikke kan give dem det, vi gerne vil give dem. Det er klare, fornuftige synspunkter. Og så er der nogen, der siger, at det er racisme. Nej, det er det ikke. Det er en beskyttelse af det folk, der har skabt det land, der er vores. Dem, der har fortjent at få et liv, sådan som de burde have det. Det er vores hovedopgave, og så er jeg bedøvende ligeglad, hvad man kalder mig i den sag. Minden Møller Hansens fælleskurs. Spørgsmål fra salen. Har der været forhandlinger imellem fælleskurs og Mogens Glistrup vedrørende mulighederne for en opstillings under det samme bogstav? Nej, det har der ikke. Det er visgejl, ikke noget som helst andet. Og er der nogen, der vil have blanketter til Trivselspartiet, så kom op til mig og giv jeres navne. Herre Mogens Glistrup, når jeg plejer at skulle sige mukke til ham, men det kan godt være, det er uden for normalen. Nå, ja ja, men det finder vi nok ud af. Men der har vi den opfattelse, at når Mogens Glistrup har udstået sin straf, så kan han selvfølgelig være i dette folketing som repræsentant for den gruppe af borgere, som har afgivet deres stemme på ham. Det må der ikke herske tvivl om. Jamen, alle har vist. Stalinismus und Faschismus waren bis vor kurzem die wichtigsten Themen für Koma und Melamed. Dennoch verstehen sie sich nicht als Politiker. For at sikre borgerne i Gladsaxe, de kunne få formentlig den bedste borgmester, der nogensinde har været i Gladsaxe, nemlig Erhard Jacobsen. I det er, at Erhard Jacobsen var min lærermester på et tillidsmandskursus i sin tid på Faxe. Og der var et helvedes snevejr, og de offentlige trafikmidler gik ikke. Og Erhard Jacobsen kunne flytte, jeg tror det var fra Amager til Gladsaxe, fordi at Erhard Jacobsen skulle altså være borgmester, fordi den anden borgmester ikke var der mere. Og så var der kun en, der kunne transportere ham ind til København. Det var sgu mig. Og vi masede os igennem sneen, og vi var ude af skoven, hvor vi skulle ikke komme frem for sne. Og jeg fik sgu da ved fælles hjem, så fik jeg sgu da Erhard til sin bogpæl, således at han kunne klare den lille affære. Det vil sige, der har jeg gjort Gladsaxe-borgeren en god tjeneste, men så har jeg til gengæld skadet andre, for det han er jo senere, i kraft af den borgmesterpost, så har han jo fået nogle politisk indflydelse på en måde, som jeg ikke bryder mig om, og som jeg mener, han er skadet. Det var kun en historie, du skulle fortælle. Du skulle da gerne fortælle det andet også, det er klart. Kan du huske? Men han kan så til gengæld sige, at han har været med til at fostre mig, fordi han har givet mig nogle besinger i sin tid. Det er en helt anden historie. Ja. Vil du skrive den, Bolle? Det tror jeg. Ja, det har jeg da ikke noget imod, hvis de begge to siger, at det er rigtigt nok. Okay. Det synes jeg, der er en hyggelig historie, sjov, ikke? Nu er jeg jo blevet så gammel, jeg kan ikke huske alle detaljerne, men det kan da nogen med Preben Møller. Det er sikkert rigtigt. Det er rigtigt, Preben Møller, jeg har kendt hinanden med mange forskellige lejder. Jeg har altid haft det festen sammen, ligesom vi har det i aften. Det hvis vi skal nå at rafle mere. Hver torsdag i Pæneklubben er der.